Ja, det er så et billede her omkring, at man skal bruge sit vingefang. Og det er jo tænkt i mange henseender. Men lige nok i det her henseende, så er kropssproget en ekstrem udrækning, som man kan se her. Trods der kun er de fire fingre, men så er viljens stærke arm og som jeg siger, vingefangen er nok til at i hvert fald kunne få fat i den her personskikkelse, man ser herude. Så det kunne være en tabt kærlighed, eller det kunne være et nyt bekendtskab. Men ideen med at visualisere, at man bruger sit vingefang, er egentlig, at man kan mere, og man kan nå lidt længere, end man selv regner med, hvis viljen er der. Så det er at bruge dit vingefang.